Danmark. Her får I en exit poll. Ja, fordi nu er den simpelthen landet. Målingen, som Epinion har foretaget blandt ikke færre end 4.161 danskere, der altså allerede har afgivet deres stemme. Det er nu, at vi får den første solide indikation på, hvordan danskerne de har stemt. Vi begynder hos Socialdemokratiet. Partiet står altså til at gå tilbage, fortsætte en nedtur, der har varet de sidste adskillige folketingsvalg. Partiet står til at få 23,1% af stemmerne. Lad os lige se en gang på Venstre her. Hold nu godt fast. Partiet Venstre går altså tilbage med 9,9 procentpoint. Det er partiets dårligste valg i 34 år. Bare se den stiplede linje heroppe. Jeg kan faktisk ikke engang nå. Der lå partiet i 19. Nu er vi altså hernede i henhold til vores exit poll. Lad os gå videre til Konservative og Søren Pape, som efter en turbulent valgkamp ser ud til at stå til 5,5% af stemmerne. Og så har vi jo altså manden, der er blevet talt så uendelig meget om i den her valgkamp. Lars Løkke Rasmussen, han intet mindre end tordner ind i Folketinget sammen med sine moderater, og det gør han altså med 9,3%. Og endnu et nyt parti i dansk politik, det er jo altså Inger Støjberg og hendes Danmarksdemokrater. Også de kommer ind i et godt, og det skaber selvfølgelig glæde hos Støjbergs lejr. Også de kommer ind med 6,9%. Hos de radikale, der blinker pilen altså rødt, og den blinker nu engang nedad. Partiet står til at blive halveret. Partiet, som altså udløste valget, og dermed er sådan set årsagen til, at vi står her lige nu. Og se så engang her. Vilde nyheder også hos Dansk Folkeparti. Partiet står til at få sit dårligste valg nogensinde. 2,5% af de danske stemmer til det parti, som altså for bare 2 folketingsvalg siden blev Danmarks næststørste. Og der vil jeg altså lige understrege, at det her det er en exit poll. Det er en måling. Der er ingen stemmer, der er blevet talt op i Danmark endnu. Billedet kan komme til at ændre sig i løbet af aftenen. Det holder vi øje med hvert sekund. Det tør jeg også godt love, at de gør hos DF. Hos Enhedslisten, der kan man notere sig en lille tilbagegang på 0,7 procentpoint. Partiet står til at få 6,2% af stemmerne. Anderledes gode nyheder er der til Pernille Vermund og Nye Borgerlige, som altså kan notere fremgang. Og der bliver klappet, det kan man godt forstå, der gør. Lad os hoppe videre til SF. Partiet kan notere sig en stor fremgang. 9,6% står partiet altså til at få i henhold til vores exit poll. Og så er der altså, lad os bare kalde det for det, virkelig gode nyheder for Alex Vanopslagh og Liberal Alliance. Se nu her. 9 procentpoint af 9%. Sådan forståeligt nok jubelbrøl til Liberal Alliances valgfest. Og det er altså ikke bare en valgaften, de kan holde, så det er en regulær valgfest. Fremgang på 6,7 procentpoint i aftens exit poll. Så til et parti, som har kæmpet på kanten af spærregrænsen, men se nu engang her, Alternativet går frem. Alternativet står altså til at få 3,9% af stemmerne, fremgang i forhold til 19, og altså en solid entrébillet til det danske Folketing. Men heller ikke denne gang ser det altså ud til at lykkes for Kristendemokraterne. Partiet står faktisk til at få historisk få stemmer. Man skal næsten have lupen frem. 0,4%. Og ligeledes dårlige nyheder til Sikander Siddique og hans Fri Grønne. Partiet står til at få 1,3%. Spærregrænsen den er 2, så det er altså heller ikke gode nyheder for Fri Grønne. Men hvad sker der så? Hvis vi nu tager alle de her tal og veksler dem til mandater, ja, så får vi jo altså et billede af, hvordan Danmarks nye Folketing det kan komme til at se ud. Socialdemokratiet står altså til 42 mandater. Det er en tilbagegang på 6. Venstre, solid tilbagegang på 19 mandater. Partiet står til at få 24. Søren Pape Poulsen og hans konservative tilbagegang på 2 mandater. Lars Løkkes Moderater, det må man simpelthen kalde en solid entré i Folketinget for et nyt parti. 17 mandater. Og det samme hos næste ny parti, en 12-mandatsmåling. Det er altså 2 solide entréer for 2 politiske debutanter. I hvert fald er partierne debutanter. Det kan man jo altså ikke beskylde partiformændene for at være. Radikale, en regulær halvering. Partiet ser altså ud til at miste 8 mandater. Få 8 ved aftens valg. Og det her er en mandatfordeling, jeg simpelthen godt tør kalde for et politisk blodbad. Dansk Folkeparti ser altså ud til at tabe hele 12 mandater i aften og står altså til at få bare 4. Jeg understreger igen, det her det er en exit poll, det er en måling. Stemmerne er ikke talt op endnu. Vi bliver altså klogere i løbet af aftenen. Enhedslisten kan notere sig en tilbagegang på 2 mandater, hvis det her skal stå til troende.
11 mandater. Ny Borgerlige, god fremgang på 3 mandater, op på 7. SF, nøjagtig samme fremgang i mandaterne. Partiet kommer helt op på 17. Og så har vi dem altså igen her, højdespringeren med en fremgang på 12 mandater op til 16 til Liberal Alliance. Alternativet, fremgang til partiet, der ellers har kæmpet på kanten af spærregrænsen, 7 mandater. Og så jo altså 2 runde nuller hos Kristendemokraterne og hos Fri Grønne. Hold da magle, Jens Ringberg, for mange nyheder, der er i alle de her tal. Ja. Hvad er det allervigtigste? Jamen, det allervigtigste, Stephanie, det er, hvis vi tager de mandater, du har haft gang i her, og omsætter dem til, hvad skal vi sige det, ja, til rå magt om, hvem der skal være statsminister i det her land, så er spændingen lige så stor nu, som før vi havde vores exit poll. Nu står vi bare på et lidt mere sikkert sted med vores spænding. Vi har fat i 4.161 mennesker for at få lavet den her exit poll. Der er stadigvæk usikkerhed. Der er stadigvæk statistiske usikkerhed i den. Der er sørme stadigvæk også rigtig stor spænding. Kigger vi på blokken her, så er der den her røde blok. Det er dem, der synes, at Mette Frederiksen nu skal have chancen for at prøve at danne regering her i landet. Det er 85. Det er bare ikke nok til, at hun kan komme i gang med det. Så kigger vi på blå blok. Der står det lidt mere skrald til, kan man vel sige. De har jo 2 statsministerkandidater. Der er de foran på det punkt. Jakob Ellemann-Jensen, Søren Pape Poulsen, 73 mandater. Og så er det, som vi har gået og snakket om hele dagen, da vi kun havde meningsmålinger. Nu har vi en exit poll. Så er der såmænd det lille M hernede i bunden. Det er Moderaterne, det er Lars Løkke Rasmussens, det er hans nye parti. Det er 17 mandater. Så er der måske nogen, der husker, at vi snakkede sammen på et par timer siden om de nordatlantiske mandater. De spiller jo også ind. Men selv hvis Socialdemokratiet og de andre røde blok kan skaffe 3 mandater ekstra fra Nordatlanten, så er der stadigvæk for lidt. Så er de stadigvæk afhængige af, som det ser ud lige nu, og det er en exit poll, og vi bliver klogere, som aftenen skrider frem, så er der stadigvæk brug for at ringe til Lars Løkke Rasmussen og Moderaterne. De kunne faktisk ikke være mere spændende lige nu. Nej, jeg sagde tidligere, at jeg kunne nærmest ikke få luft. Jeg har bogstaveligt talt stået nærmest og hyperventileret, mens vi fik den her exit poll. Hold nu op, hvor er det spændende. Jeg tænker, at de også hos Moderaterne må synes, at det her er helt utroligt spændende.